Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Biskoven. Her er vi fat i en super god startersko, lavet den her fine rose farve. Den er lavet sådan lidt gamle rosa, og lavet i olieret skin, så den chancerer lidt. Den er lavet med mokassinsyning her foran, så den har den klassiske look. Og så er den altså rigtig god som en begyndersko, og det er den blandt andet, fordi den har en god fast hælekappe, støtter godt op omkring barnets ankel, og så har den regulerbar velcro, så den kan tilpasses fodens bredde. Hvis vi ser indvendigt, kan vi se, at den er fyldt med dejligt blødt skind, og det er den også udvendigt, så den er god, åndbar og rar for barnet at have på. Nedunder gummisåler hele vejen hen, der er bløde og fleksible. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.